Næste gang I velkommen i klubben. Hvad for en klub skal vi egentlig besøge i dag? Kan det være, at vi skulle tage en tur til Randers? Fordi der ved jeg fandme, at der er et wrestlingkursus. Det er madras, det der, ikke? Det er blødt. Det finder du ud af. Noget siger mig, vi får problemer med begge to. Vi skal også nå i Randers. Let's go! Skal jeg have høven? Se anden del af velkommen i klubben fredag 19:30.